I eksemplet her vil vi se på matrikelkortet over Dragør Kommune, som ligger på det sydligste Amager. Vi er i den hyggelige gamle fiskerby i det gamle Dragør ned mod havnen med idylliske stræder, men i det her tilfælde er det nu altså de nøgterne kendsgerninger, vi vil se på. Og jeg vil gerne udpege et jordstykke, som jeg gerne vil vide mere om. Og det er matrikel nummer 255E. Jeg vil lige rense det for nummer, så det bliver mere overskueligt. Og jeg vil kigge på nogle af de informationer, som man ikke kan se i kortet. Og her får vi i tabelform nogle af de attributter, der er knyttet til fladen på det her jordstykke. Som I kan se, er vi i et ejerlav, Dragør by, som også har en ejerlavskode. Naturligvis matrikel nummer 255E. Vi er i Dragør Kommune med kommunekode. Vi er i Dragør Sogn med en sognekode, i Region Hovedstaden med en regionskode, i Københavns Retskreds med en retskredskode, og er også registreret med et kommunenummer og ejendomsnummer. Ejerlavskode og matrikelnummer til sammen er en unik ident for det jordstykke. Det findes simpelthen ikke andre steder, og det samme gælder for kommunekode og ejendomsnummer. Alle andre informationer, som indeholder en eller flere af disse oplysninger, altså enten navne eller koder, kan nu knyttes til vores opgave på et eller andet geografisk niveau, enten direkte på jordstykket, eller til kommunen, eller til regionen, eller til sognet, eller til retskredsen osv. Indholdet af disse nøgler, som kan referere til andre data, er en af de helt væsentlige forskelle på offentlige geografiske grunddata og data fra andre geografiske kilder. Som et eksempel på at bruge nøgler fra matrikelkortet til søgning i andre offentlige register, prøver vi at tage kommunenummer og ejendomsnummer og skyde af til skat for eksempel i en URL, der ser sådan her ud, altså som indeholder kommunenummer, ejendomsnummer, og der får vi så et svar på en ejendomsvurdering, den pågældende ejendom. Ved at tage den samme nøgle, det vil sige kommunenummer og ejendomsnummer, og skyde af mod den offentlige informationsserver OES.dk, får vi så returneret et svar, en BBR-meddelelse, som man yderligere kan lukke op og søge i på bygninger osv. Bygningsmaterialer, opvarmning og hvad der nu findes i en BBR-meddelelse. Og tilsvarende vil man selvfølgelig kunne tage andre nøgler eller kombinationer af nøgler fra matrikelkortet og hente andre offentlige informationer fra andre tjenester. Når du vil se eksempelkode og andre ting, så går du ind på gst.dk/geobox, vælger ejendomspakken. Her kan du se selve eksemplet, der ligger der. Her for programmører kan du gå ind og hente koden, som eksemplet er bygget på. Du kan downloade data, du kan få et udvalg af online data, du kan hente søgetjenester, og du kan også hente værktøjer til at vise data i. Hvis du har brug for en geoekspert, så har Geodatastyrelsen et partnerskab med en række private virksomheder, som alle sammen er eksperter i anvendelsen af geografisk information.